16. december, 12.30. Og klokken er 11, og vi tjekker os ud af det her Airbnb nu, og så skal vi til Canggu, hvor vi skal være de næste par dage. Klokken er over 11 nu, så nu skal vi altså bare afsted. Ej, kan jeg endnu bruge det? Jeg har ikke fundet et billede. Så har Emil fået sin morgenmad. Alt det her, det er altså hans. Og så har vi min. Ja. Vi spiller 500 igen. Lige nu har vi spillet 4 runder i alt. Og der står 2-2. Og lige nu fører jeg i den her runde. Så det er spændende. Så vi skifter lokation. Jeg tror slet ikke, jeg fik filmet det i går, men vi er altså kommet til vores nye villa, eller Airbnb, som vi har fået her i Canggu. Det vil jeg lige vise jer nu. Man kommer ind herover, og så er der en masse sådan palmer og sådan noget herover. Der er en lille seng, sådan en liggestol, og så har vi altså egen pool. Og så kan man gå ind her, hvor der er et bord, og så er der et lille køkken. Og så går man altså ind på vores værelse, hvor man bare ser vores kuffer der og fjernsyn. Og så er der altså vores seng her, og et badeværelse så er herinde. Og ja, det er sådan der sidder. This is my outfit, at vi skal ud og have noget morgenmad nu. Klokken er 9, og det er den 17. december i dag. Og vi skal ud og have noget morgenmad nu på noget, der hedder Crate. Og i dag ligner det, at det er meget overskyet, og det skal til at regne. Og det er outfittet. En top fra Glassons, den her nede fra et eller andet pinlig sted på nettet, og så den her udskåret i Zara, og flip-flops. Jeg har fået en juice, og Emil har fået en smoothie. Og jeg har fået min smoothie-bowl. Det smager godt. Emil har det været bestilt lidt for meget mad. Kan du lige sige, hvor vi er taget hen, Brut? Vi skal igennem kontrol nu. Nej. Der er åbenbart kontrol her i centret. Og vi skal i St. Louis Care. Vi har lige booket sådan en Grab driver og været så sygt godt ud i dag. Vi skal i Zoo nu, og det ligger en time væk. Vi er blevet inviteret til at spise morgenmad med orangutangerne. Så det gør vi selvfølgelig. Tilbage så skal vi på sådan en beach club, day club in the edge of Bali. Det hedder 180. Vi har pakket all our good stuff. Så det er tøj på i dag. Anledning, og så har jeg taget en kjole med, bikini med og sådan noget forskelligt. Så, Vi er ankommet til Bali Zoo. How exciting. Pengemasteren. Se hvor dejligt vejr det er i dag. Klokken er blevet 8. Nu har vi fået en der viste os rundt her i Zoologisk Have. Og der er ikke nogen mennesker endnu. Det har du altid ønsket dig, Brut. Så skal vi altså sidde lige ved siden af orangutangen og spise morgenmad. Ja. Hold kæft, den er sød. Ej, du får noget godt her. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Jeg synes, jeg tænkte. Kanelsnegl. Vi tager en donut. Det var et nemt valg, så. Så er der morgenmad, hva'? Ja. Så er man på ferie. Skal vi sidde her og spise? Yeah.
Så er det nice. Fodrer vi fugle? Det gør bare smil. Hej min ven. Nå, ej. Satan. Hvad gør du? Fuck en lortefugle. Var den skarp og klar? Ja det. Øj. Skal vi sidde for os? Yes, man. Nu bliver jeg altså blevet sendt på en bus. Vi troede bare, at vi skulle have morgenmad. Og vi havde ligesom planlagt en hel masse. Ja. Så nu må vi se, om, hvad det bliver til. Det er lidt akavet at bare gå. Det er lidt akavet at gå. Men det her er det der meget grineren. Wow. Her har vi løverne fra Afrika. Prøv at se, når man er her. Og sover lige her. Vi skal fodre dem. Nå, okay, vi er kommet over til løverne nu, og vi skal bare fodre dem. Jeg ved ikke, de er kæmpe. Altså, de ligger stadig og sover, og det er jo sindssygt, at vi skal det her. Jeg ved ikke helt, om vi tør, men ja, den sover. Det kan jeg høre, hvad jeg siger. Jeg tror, det er derfor. Den kigger på os, jeg tror, du bliver snakket. Her kan man lidt bedre se løverne. Om lidt så åbner de den her dør, og så skal vi fodre dem. Og vi har fået vores personlige guide, der står her ved siden af, selvfølgelig efter os hele tiden. Det virker jo behageligt. Ja. Nu åbner de ind til løverne. Den vil ikke. Okay. Wow. Fuck, hvor den sidder brudt. Der skulle da meget grine. Nå, det der. Ja? Nå, ja. Så er det. Vi kommer ind til koalabjørnene. Prøv lige zoom ind på nosserne. Og den sidder lige her og hygger. Oh. En halvanden time, så er vi der. Så vi kommer til stedet. Hvis du skider i vandet, så koster det 6.500. 6.500, hvis vi skider i vandet. Dollars. Nu skal vi med den her golf lillevogn. Til 180, som ligger i Uluwatu i Bali. Bali, som er aller sydligst punkt. Og det er sindssygt lækkert. Altså, sådan, vejret er så godt, og den her udsigt, den er sindssyg. Vi har fået den her solseng, som ligger lige her, og der er heldigvis sol lige over os. Så det er sygt dejligt. Der går nok også lige nogle palmer, som I kan se. Men ja, det bliver en skøn dag, det her. Jeg venter lige på Emil, han kommer. Jeg ser så bleg ud, altså jeg glæder mig så meget til at få noget tag ind. Og det har bare været i dag, det skal jeg. Hvad er Emil? Så vi har fået drinks. Emil har fået en sangria, som ikke er så god. Nej, den smager meget af rødvin. Den er ren rødvin. Ren rødvin. Men det kan drikkes, kan den ikke? Det kan alt. Jeg har fået en pina colada, den smager sindssygt godt. Du er nødt til at få dem smidt væk. Brugt. Jeg har taget en masse nu. Det er fint. Kan I se, hvordan mit liv det er her, når vi er på ferie? Billeder, billeder, giv mig ikke tage billeder, giv mig tage billeder. Kan du tage telefonen? Nej, jeg kan ikke selv. Kan du gøre selv? Jeg kan ikke selv. Nå, det gør vi. Nej, vi gør ikke. Are they wacky? And that wacky.
er kommet hjem igen fra Ashraf Bali. Der er en syg sød hund, og nu er vi taget ned til solnedgangen for at se den. Klokken er altså 6:30. Så nu skal vi ud her og se den flotte solnedgang. Det er første gang, vi ser en rigtig solnedgang hernede. Fordi der har været så meget skyde, så vi ikke kunne se det. Jeg er alt fokuseret på hundene. Der er sygt mange hunde. Jeg har ikke nogen planer for i dag. Solen skinner, så vi skal sole, tænker jeg. Så skal vi nu ud og have noget morgenmad på Baked, hedder det. Det har vi hørt meget om. Så skal vi da selvfølgelig prøve af. I går, ikke? Vi fik ikke noget aftensmad. Vi faldt simpelthen i søvn. Vi er så trætte, at vi slet ikke holde os vågne om aftenen. Jeg ved ikke, hvad der sker hernede. Vi har fået omvendt jetlag eller sådan noget. Det er virkelig dejligt her, så er vi bier, ikke? Solen skinner bare fantastisk meget ned i poolen. Jeg har været i poolen i dag. Skitter den lige herop, og så er der varme, blå himmel og sol. As always, strawberry smoothie. Underligt. Så er vi kommet til musik. Emil har den lige bag. Så kan vi have kommet hjem fra at spise morgenmad på Baked, og mit scrambled egg var så meget sådan smøragtigt, så det var sådan lidt klamt. Men jeg tror, at Nordens egen ting smager sikkert meget godt. Men nu er vi besluttet for, at vi skal til Finns Beach Club, fordi det er vildt godt vejr. Og vi har ikke andet at lave, så det kan vi lige så godt, der ligger i Chengdu. Og nu virker Emils Grab app endelig, så nu kan vi endelig køre på scooter. Yes. Vi har lige bestemt noget mad. Vi har lagt her i 3 timer, tror jeg. Og bare slappet af og badet og sådan noget, det er sygt lækkert. Og lige ned til vandet. Og så har vi bestilt noget sushi og noget pork satay. Og noget edamamebønner og sådan lidt forskelligt, så det bliver lækkert. Alle steder, at man får en dårlig mave og sushi på Bailey. Så er bare der kameraet koldt, så vi sidder på toilet.
jeg på vej over til at skal lave min negle på foden, altså en pedikyre. Og det har jeg ikke fået lov til. Det sidste var i Australien, så det trænger virkelig til det. Som I kan se, så ser jeg helt smadret, fordi jeg har fået et bykorn under øret. Så jeg er helt hævet i den her side. Mine øjne er helt røde, og ja. Så det er mega nederen. Derfor filmer jeg ikke så meget min ansigt. Status er, at jeg er lidt syg. Vi har været lidt syge tidligere. Vi har fået sådan en rigtig ondt i maven. Jeg tror, det er på grund af noget mad, vi spiste i går. På sådan en dayclub, vi var på. Så nu har vi altså været hjemme hele dagen. Nærmest, udover at jeg fik lavet min nejle. Jeg har det sådan vildt skidt. Nu har vi bestilt noget takeaway. For burger her lige om lidt. Og nu skal vi bare hygge. Så kom maden. Vi er kommet til lufthavnen. Vi er altså færdige med vores tur til Bali. Og nu går turen videre. Vi er kommet til Bali lufthavn. Og vi flyver videre nu. Jeg håber, I har nydt alle de her Bali-flokke, som har været. Og ja, ellers må vi bare have en mega god dag. Yes.